Hej, jeg hedder Kasper. Jeg arbejder i Surfline, surfline.dk. I dag skal vi tale om gadgets og lækre ting, der kan gøre din skiferie endnu federe. Hvis du har problemer med at holde varmen, eller din kæreste, mand, kone, veninde har problemer med at holde varmen på skiferien, så kan man få det helt nye varme i sokkerne, varme i handsken og varme i en vest. Så kan du i sokkerne og vesten med din iPhone eller smartphone justere temperaturen, så er du fri for at have iskolde tær, når du er ude og køre på ski. Tilsvarende med handskerne har du mulighed for altid at have en god temperatur med hænderne. Når du skal have styr på din telefon, når du skal justere varme på i din vest eller i din sokker, så er det vigtigt, at din fine telefon ikke tager skade af fugten. Derfor er det en god idé at have en lille vandtæt pose med til sin telefon. Den kan man benytte, uden at skulle have den ud, og tale og sms'e og tage billeder og selfies. Instagram. Hashtag danski. Det værste, man kunne forestille sig på en skitur, er våde støvler. Så hvis man vil sikre sig at have varme støvler, når man vågner op om morgenen og hopper i skistøvlerne, så er det en god idé at medbringe en støvlevarmer. Der er en helt standard støvlevarmer, hvor den bare har en elektrode nede i, der genererer en rigtig masse varme, og så får man tørre støvler. Der findes også støvlevarmer på luft, så den får en god ventilation. På den måde får man varme støvler, og man undgår også, at de kommer til at lugte rigtig grimt. Når man er på ski, kan man godt få lidt beskidt skitøj. Hvis skitøjet bliver rigtig beskidt, så er det ikke nær så åndbart, og det er heller ikke nær så afvisende for fugt, vand og så videre. Derfor er det vigtigt, at man vasker sit skitøj jævnligt. Det går ind og vedligeholder membranerne, og dermed åndbarheden og vandtætheden. Man skal vaske det i et bestemt type vaskemiddel og imprægnere det efterfølgende. Så er du sikker på at have det helt rigtig grej klar, til når du skal ud i forskellige forhold.